I am Polygroid and you are learning at Impolygroid Channel. Enjoy and have a great time. En original serie fra Netflix. For fanden. Folk går her. Hvad er dit problem? Alex, slap af. Alt er godt. Er alt godt? Du tror, du kan tyre folk. Som alle andre på skolen. Du flipper mand. Stig ud af bilen. Stig ud af bilen. Du skal have bank. Stig ud. Alex, slap af for fanden. Slap selv af. Jeg er rolig. Jeg er så fucking rolig. Du vil ikke det her. Jeg er ikke bange. Det bør du være. Fuck dig. Hvor mange af jer husker? Oh my dollar valentines. De var sjove, ikke? Man udfylder et skema. Og for kun en dollar. Får man navn og nummer på sin udkårne. Alle indtægterne går til et godt formål. Heppekorlejre. Sherry, undskyld. Men de hjerter ligner numser. Det gør de. Dollar Valentine-skemaet bad om to ting. Beskriv dig selv og beskriv, hvad du ønsker hos din partner. Mens jeg udfyldte mit, indså jeg, at jeg beskrev en helt bestemt person. Når mine svar beskrev en bestemt person, skulle man tro, at den person ville komme på min top 5. Men nej. Jeg passede ikke til den ene person. Der kunne have været den rigtige. Måske var det ikke min fejl. Måske kan ingen af os sige, hvem vi virkelig er. Hvad fanden? Det er ikke godt. Måske er vi mere, end verden kan se. Eller mindre. Måske er ingen af os, som vi ser ud. Stop. Jeg sagde, stop. Okay. Du godeste. Kom nu, mand. Hvad fanden foregår der? Han begyndte. Nå. Så hvad laver du? Afslutter det. Synes du, det er sjovt? Gør du? Kom, vi går. Alle går til deres time. Forestillingen er forbi. Gå til jeres timer. Hvor skal du hen, Clay? Hvor er min cykel? Vi beholder den lidt. Og du holder tæt, ikke? Hvad vil du gøre? Vil du også gennembanke mig? Værsgo. Jeg gør det, hvis jeg skal. Du ved, hvor du kan finde mig. Lad os gå, Alex. Jeg har det fint. Du ser ikke godt ud. Okay. Sygeplejerske. Og så går vi til viceinspektøren. Jeg har det fint. Nej, du har ej. Kom. Der med. Kom så. Var det en fair kamp? Eller har Montgomery gennembanket ham? Så vi nu står over for flere anklager. Om mobning. Noget, vi ikke har brug for lige nu. Alex begyndte, men endte med at være værst såret. Var det for en biblioteket? Det var ude på gaden for en tennisbanerne. Men ude på gaden? Og det er uden for skoleområdet. Men de var på vej ind. Vi har ikke ansvar for gaderne. Skal vi så bare lade dem gå? Det virker på mig, særligt nu. Som om vi bør give dem konsekvenser. Og grænser. Vi bør beskytte vores fremtidige evne til. At give dem noget som helst. Hvad med æresrådet? Æresrådet tager sig normalt af snyd. Og smårapseri. De er en gruppe kloge hoveder. Gode unge mennesker. Og så er skolen ikke ansvarlig. Vi får retfærdighed og en ende på det. Er du okay? Så du det? Jeg kunne ikke se på. Jeg ved ikke, hvorfor folk opfører sig sådan. Folk kan være nogle røvhuller. Skolen er fuld af røvhuller. Ja, ikke? Men jeg synes ikke, at du er et røvhul. Det er venligt. Jeg synes heller ikke, at du er et. Kan piger være røvhuller? Ja, det kan de. Okay. Det er du ikke. Er du færdig med opgaven til frøken? Cusick? Den der All About the Pretty Horse thing? Ja, den skal afleveres i morgen. Jeg troede, vi havde endnu en uge til den. Nej. Så må jeg hen på biblioteket. Vi ses til historie. Vi ses. Hey, Sherry. Jeg kan godt. Hvis du vil, kan jeg godt hjælpe dig med opgaven. Hvor fedt. Clay, vil du virkelig det? Tak. Jeg mener, den bog er svær. Sætningerne er så lange. Og så på spansk. Der er kun 20 minutter til klokken ringer. Vi kan også arbejde på den efter skole. Måske på Monetes. Fedt. Det lyder fantastisk.
Har du ikke noget imod det? Overhovedet ikke. Jeg har været vejleder før. Så. Okay. Hele sætninger, ikke? Ja, præcis. Jeg har brugt semikolon. Det så jeg. Sejt tegn. Jeg siger det bare. Afsnitsstrukturen er god. Du skal måske tjekke flere fakta. Mener du det? Jeg har googlet alt. Grundlæggerne dyrkede og brugte ham. Men det er ikke hash. Er der forskel? Ja, så James Madison var nok ikke totalt stenet. Eller ikke hash i hvert fald. God start. Jeg har markeret et par andre fakta, du bør tjekke. Bøger er ofte mere pålidelige til sådan noget her. Okay. Du siger noget. Jeg går straks i gang. Det er bare, jeg ved ikke. Det er de her dollar valentines er ret personlige. Alt, jeg offentliggør, er personligt. Ja. Jeg eliderer navnene. Det betyder sikkert stryger. Jeg forstår. Men stadig. Det føles forkert. Jeg er bare ærlig. Tak for din ærlighed. Indtil dollar valentines tilbyder mulighed for at matche samme køn, vil jeg udfordre dem. Han tager virkelig bladet alvorligt. Han tager bladet og sine sko alvorligt. Ikke ret meget andet. Hvad arbejder du med? Ingenting. Det er ikke noget. Dollar Valentine's schema? Nej. Du behøver virkelig ikke. Slap af. Hvordan tilbringer jeg lørdag aften? Du svarede, videospil. Yndlingsmusik, obskur indie bands. Yndlingslitteratur. Fantasy og science fiction. Hvorfor skriver du ikke Ringenes Herre på repeat? Det gør jeg ikke mere. Gjorde du det før? Vi må arbejde på det her, mand. Nej, vi må ej. Hør, ven. Jeg skulle have 7 for at spille baseball. Amerikas historie var den værste forhindring. Og jeg fik hjælp, ikke? Hvad med dig, ven? Hvordan går det med dit kærlighedsliv? 7 eller over? Under? Du skal have hjælp. Det er der noget om. Alle svarene stinker. Hannah Baker. Hej. Har du udfyldt skemaet? Ja, jeg tænkte, hvorfor ikke? Det er så fedt. Jeg har altid villet sætte dig sammen med nogen. Lad mig se. Hvordan fungerer det overhovedet? Det ved jeg ikke. Pakrash Agrawli her. Mere imens. Computerklasse fandt på det. Han siger, det er som en navnebeskyttet algoritme. Han vil give det til os gratis. Som en velgørenhedsgerning. Og det vil gøre ham til millionær en gang. Lad os se. Hvem har du fået? Hvordan passer jeg med Bryce Walker? Nej. Ikke ham. Tro mig. Okay, enig. Lad os se. Hvad med Alex Standahl? Han er sød. Tro mig. Det er han ikke. Det var måske dumt at blive ved med at håbe. Håbe på noget fantastisk. Hvorfor ringer Marcus Cole til mig? Det er løgn. På grund af dollar valentine. Hvad? Jeg burde nok ikke fortælle dig det her. Men jeg er ret sikker på, at du stod på hans liste. Svar ham. Vi skal bruge en succeshistorie. Folk vil have deres penge tilbage. Vi skal bruge det til bannerbudgettet. Jeg ved ikke rigtigt. Vil du ikke nok, Hannah Baker? Banner. Hallo? Hej, Hannah Baker. Gæt en gang. Hej, Marcus Cole. Hvad? Du står nummer 1 på min dollar valentines liste. Dollar valentines. Det er chokerende. Jeg er chokeret. Sig ja. Videre send alt. Ja, ikke sandt? Jeg tror, det er et tegn. Ja, men vent et øjeblik. Hvordan ved jeg, at du taler sandt? Måske er jeg ikke på listen. Hvis du går ud med mig, kan jeg vise det til dig. Siger du? Siger jeg. Og min afdøde præsidentven, Benjamin Franklin, som slet ikke var præsident. Han er parat til at spendere milkshakes, hamburgere, pomfritter. Lige hvad du ønsker dig. I den verdensberømte Rosie Steiner. Hvad siger du? Klokken 20. Hør. Nej, ingen hør. Det, der kommer efter, hør, er aldrig godt. Gentag efter mig.
Markus, jeg vil helt sikkert gå ud med dig. Jeg har altid godt kunnet lide Markus. Markus, jeg vil helt sikkert tænke over det. Du virkede som en sød fyr. Tænk nu ikke for meget. Det lover jeg. Det gør jeg ikke. På den anden side, så virker de næsten altid søde. Markus, velkommen til dit bånd. Hvad var det? Ville du se, om rygterne talte sandt? Eller vil du selv starte nogle nye? Det er det hasteindkaldte møde. I æresrådet åbnes nu. Markus Cole styrer ordet. Courtney Crimson, sekretær. Alle medlemmer er her. Anklaget sig i jeres navne. Det er Alex Standal. Montgomery de la Cruz. Montgomery, sagen synes lige til. Du var den, der kørte. Og hvad så? Så fodgængeren har forret til vejen. Det siger loven. Og du gik, da han næsten ramte dig. Jeg var ikke ene. Hiroji Pratt. Jin Seo-yoon. Chase Parker. De var der alle sammen. Du var den eneste, der opførte dig helt psykotisk. Tal pænt. Du kørte hensynsløst. Du kunne have dræbt nogen. Det er vores job. At beskytte skolens elever. At beskytte skolens elever. Ja, Alex. Det er æresrådets formål. At bilægge stridigheder. Så de ikke udspiller sig på gangene. Ja, æresrådet, fordi I er så ærefulde. Alex, det skete uden for skolens område. Så alternativet er politiet. Fedt. Lad os ringe til dem. Ingen ringer til nogen. Der er ikke sket noget kriminelt. Vi klarer det. Alle kan slippe fra alt. I er pisse ligeglade. Dit sprog, Alex. Vi siger bare, at det ikke var nogens skyld. Det skete bare. Det skete ikke bare. Jeg kørte måske lidt for hurtigt. Men Alex gik amok. Se selv, jeg gik amok. Det er min skyld. For fanden da. Tal pænt. Jeg forsøger at tage et ansvar. Når I andre ikke vil. Når Alex siger, det er hans skyld. Det er lige meget. Det var hans skyld. Det er din skyld. Nej, min. Måske er det alles skyld. Har I overvejet det? Jeg bliver ved med at tænke på. Hvis bare en anden havde haft mig på listen, så måske ville alt have været anderledes. Hej, Picasso. Skal du ud på en vigtig date i aften? Ma? Nej. Hvad med Dollar Valentines? Jeg har ikke udfyldt det. Havde du ikke råd? Præcis. Hvad med dig? Har du? Jep. Du kender mit motto. Ingen hæpper må efterlades. Fik du nogen gode match? Ikke en. Jeg fik Bryce Walker. Gjorde du? Enten begik du en fejl i. Hvem leder jeg efter rubrikken? Eller algoritmen gjorde? Sikkert begge dele. Jeg leder altid efter den forkerte person. Jeg blev ringet op af Markus Cole. Jeg stod på hans liste. Skal du så ud med ham? Han var ikke mit første valg. Men, Jensen, hvad sker der, Clay? Hej, Jeff. Jeg gætter, I skal se. Sag aldrig farvel på valentinsdag. Nej, vi ser 30 ways to die. Stilfuld date. Ja, ja. Hvordan har du det? Hvordan gik din dollar valentine? Sagde du ikke, at du ikke udfyldte den? Jeg troede, du ville. Du fortalte mig. Vi skal se vores film. Hvad er sandheden? Jeg mener bare, at jeg ikke fik nogen gode match. Jeff overtalte mig. Han overtaler mig altid. For eksempel til at gå til fester. Nå, men jeg tog den tidlige vagt. Så jeg er ledig i aften. Jeg bør måske ringe til Markus. Ja, det bør du måske. Hej, Markus, det er Hanna. Jeg har tænkt over det, og svaret er ja. Jeg får fri klokken 8. Okay, så ses vi der. Det var let. Det kan det være. Jeg ordner håndklæderne, før jeg går. Okay, så. Montgomery, det er æresrådets beslutning. At du skal bortvises fra Lippe til Hej. I tre på hinanden følgende dage. Med start i morgen. Det er fandme løgn. Det er fandme løgn. Okay. Nu rækker det. Ellers ryger I begge ud. Du, Alex, slipper med en advarsel. Hvad?
Det er løgn. Med en advarsel denne gang. Fandens til hyklere. Alex. Det var det rette antal dage. Jeg håber bare, han forstår. Ja, okay. Pas på dig selv. Tak. Hvad fanden var det? Det må du nok spørge om. Alex begyndte. Ingen af os bør køre noget op lige nu. Forstår du? Nej, hvad mener du? Folk vil stille spørgsmål. Hvis båndene slipper ud. Du sagde, du ikke lyttede til dem. Det handler ikke kun om os eller skolen. Der kører en retssag. Folks liv kan blive ødelagt. Nogle liv er allerede blevet ødelagt. Synes du ikke? Er der gevinst? Hvad i denne sag kan kaldes gevinst? Du har ret. Undskyld. Vi mangler noget. Det ved jeg. Vi har været gennem det hele 10 gange. Måske er der ikke noget at finde. Jeg nægter at tro, at vores datter var så stort et mysterie for os. Jeg bliver ved med at lede. Indtil du finder hvad? Det vi skal finde for at vinde sagen. Du hørte advokaterne i telefonen. I morges. De sagde, vi kun har indirekte beviser. De sagde, at det er normalt. For sager som denne. Andy. Hvorfor vidste vi det ikke? Hvorfor vidste jeg det ikke? Hun var lige her. Hun havde det dårligt, hun opsøgte os. Og vi blev ved med at foregive. At alt var godt. Skat, vi må se det. I det rette perspektiv. Vi må ikke kun give os selv skylden. Eller lede efter tegn alle vegne. Måske bør vi give os selv skylden. Hvis ikke vi havde haft så travlt. Med den fandens kiosk. Kiosken er vores overlevelsesmulighed. Nej. Kiosken var for at slippe væk. Fra firmaet, som tog livet af dig. Så vi slap væk fra det forstadshelvede. Havde mine forældre ikke givet os lånet? Ja. Lånet. Altid det lån. Havde vi ikke taget lånet. Købt kiosken og var flyttet hertil. Vil Hanna stadig gå i. Det kæmpestore, anonyme gymnasium. Med de onde piger. Og så var alting måske endt præcis. Som det gjorde. Hvordan kan du sige det? Hvordan kan vi vide det? Mor. Glædelig valentinsdag, skat. Det er pinligt. Flovt og enormt sødt. Men jeg skal jo ikke være din valentin. Du vil altid være min valentin. Det er lidt sært. Du forsøger ikke at gøre mig til Norman Bates, vel? Det der arbejde i biografen. Det er vist ikke sundt for dig. Hvorfor er du her? Skal du og far ikke fejre valentinsdag? Nej. Når man har været gift så længe som os. Er man glad for takeaway og lidt rødvin? Det passer ikke. Han giver dig hele tiden blomster. Det er sandt. Nogle gange laver han mad. Jo. Han er god til at varme mad op. Jeg synes, at I er så heldige. Det, som I har, er perfekt. Intet er perfekt. Men vi er meget heldige. Os alle tre. Åbn kortet, skat. Okay. Mine forældre blev kærester, mens de gik i gymnasiet. Så undskyld mig. Men jeg var stadig romantiker. Tak, fordi du giver dig tid til at hjælpe mig. Det er helt okay. Jeg har arbejdet på et projekt. Men jeg kan godt bruge en pause. Er denne bog en pause? At hjælpe dig er. Jeg henter kaffe. Hvad vil du have? Dobbelt mokka med ekstra chokoladedrys. Fint. Hvad kan jeg hjælpe med? Hej, Sky. Tredobbelt americano. Og en dobbelt mokka. Med ekstra chokoladedrys. Ekstra chokoladedrys. Så gerne. Så, hvad? Er du til hæbber nu? Det der er Carrie. Sherry. I passer godt sammen. Du kan tage med til Abercrombie. Og se hende prøve. Forvaskede cowboy shorts. Og gladiatorsandaler. Det var underligt specifikt. Jeg vidste ikke, du var heppekors-typen. Hun er et godt menneske. Hun er sød. Kan du kun lide søde piger? Det sagde jeg ikke. Jeg troede bare. Du var sejere end. En Sherry. Jeg ventede på dig, Markus. Jeg sad bare der og undrede mig. Fantaserede. Spillede diverse scenarier igennem. I mit hoved. Hele tiden bevidst om. At alle vidste det. Alle på restauranten. At jeg var blevet brændt af. På valentinsdag. Undskyld. Jeg er sammen med drengene. Jeg besluttede at give dig
Endnu en chance. Kommer du eller ej? Dumme Hanna. Denne hjemmeside siger, at en af John Grady Coles vigtigste fejl er hans tendens til at se verden i sort og hvid. God eller ond, Sherry? Husker du sidste års Dollar Valentine? Hvad? Dollar Valen? Jo, det gør jeg vel. Hvorfor? Hanna blev matchet med Markus. Gjorde hun? Nå ja, jo det gjorde hun. Jeg sagde faktisk, at hun burde gå ud med ham. Hun var vist ikke begejstret. Var der andre? Nogen, som ikke var på hendes liste? Nævnte hun andre navne? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Hvorfor? Ikke noget. Skidt, lad os fortsætte. Hey, Sherry. Skal vi ikke gå et andet sted hen? Okay, fint. Du bor i nærheden, ikke? Jo. Vi kan arbejde videre hos dig. Ja, vi kan. Eller jeg mener. Eller. Rosis. Nej, det er fint hjemme hos mig. Fint. Okay. Vi mødes udenfor. Hej, Clay. Det er længe siden. Det var ironisk ment. Er du stadig på korstog? Måske ikke. Måske er jeg vendt tilbage til mit liv. Og folk, der ikke er totalt langt ude. Held og lykke med det. Så du behøver ikke følge mig. Jeg følger dig ikke. Jeg drikker kaffe. Jeg synes, du sagde, kaffen var for dyr. Ja, det siger han hele tiden. Clay, Brad. Brad, Clay. Jeg følger ikke efter dig. Hvis du går, hvilket jeg foreslår. At du gør, vil du få det bekræftet. Hvad handlede det om? Ingenting. Ingenting. Han sagde, du fulgte ham. Han er lidt ude af sig selv for tiden. For meget koffein. Er det den fyr, der skriver til dig? En af dem, ja. Hvor mange er der? Jeg har sagt, at det er skuld-SA'er. Har du glemt det? Troede ikke. Du blev fanget ind af skuld-SA'er. Det gør jeg ikke. Hvad var det så? Ingenting. Det er ikke ingenting. Ja. Det føles bare som noget, du ikke ønsker. Jeg skal være del af. I denne specielle sag går det ikke. Det er en hemmelighed, jeg skal holde. Du har vist mere end en. Hej, mor. Jeg troede, du var på arbejde. Jeg gav efter og tog arbejde med hjem. Der bliver aftenarbejde. Hej, Sherry. Hej, fru Jensen. Hvordan har din mor det? Hun har det fint. Det ser ud til at være en stor sag. Vi går op på mit værelse. Og arbejder på en engelsk opgave. Det lyder godt. Clay, skat. Lad døren stå åben. Du godeste, mor, okay. Du er heldig. At dine forældre stadig er sammen. Det er sjældent. Det er det vel. De er bundet sammen af deres fælles kærlighed. Til at ydmyge mig på alle mulige måder. Det var ikke nok til at holde mine sammen. Jeg tror ikke, jeg kan love at elske nogen for evigt. Men hvis man gør det, hvordan kan det så bare være over? På en gang. Folk holder op med at være forelskede. Det stinker. Jo, men det betyder i det mindste, at de har været forelskede. Det er sandt. Hej. Hey. Vær stille. Min mor har en af sine ture. Du svarer ikke, når jeg skriver. Det er min mor. Jeg måtte se dig. Okay, vær stille. Vi må tale sammen. Okay. Vær stille, okay? Hvad foregår der? Jeg var bare. Jeg ledte efter dig efter træning. Min mor havde brug for mig. Hun har slået op med sin kæreste. Hun er ude af den. Alex slap for straf. Det hele er meget rodet. Alt er fint. Også slåskampen. Det var ret vildt. Ja, det var en slåskamp. Ja, Alex blev ret hårdt såret. Hvorfor er du så bekymret for Alex? Det er da ikke. Må jeg blive her lidt? Nej, du kender min mor. Når hun har det sådan. Jeg ved det godt. Jeg kan gøre det besværet værd. Yes. Slap af. Kom nu, yes. Slap af. Yes. Slap af. Alt er fint. Hvad fanden har du gang i? Stop. Hvad fanden laver du, Justin? Jeg har sagt det, min mor. Din mor, hvad? Det har aldrig stoppet dig før. Du er en kæmpe røv. Så siger vi det. Det sørgeligste ved historien er John Grady. Han har alt, han ønsker sig. Han er kørt tværs gennem Mexico.
til en ranch. Og han træner vilde heste. Og han har alt, hvad han ønsker sig. Men han opgiver det hele for en pige. Det lyder ikke trist. Det lyder romantisk. Jo, nej. Det er det. Hun er chefens datter, så det er farligt at være sammen med hende. Han gør det alligevel. Ja, hun kommer ned fra hovedhuset. Midt om natten for at være sammen med ham. Hvad sker der så? Han bliver forelsket i hende. Bliver hun forelsket i ham? Ja. Så dukkede du endelig op. Du var bare ikke alene. For fanden, Markus. Jeg har ventet i en time. Beklager. Vil du have en milkshake? Jeg har stadig grundlæggeren Benjamin Franklin i min pung. Jeg har drukket en milkshake. Jeg har drukket to. Nå, men så. Pomfritter. En cheeseburger. En mavepumpe. For fanden, Markus. Kom nu, hvad skal jeg gøre? For at få dig til at tilgive mig? Ingenting. Bare sæt dig ned. Jeg beklager, Hanna. Det gør jeg virkelig. Hvorfor har du taget dit følge med? Føler du dig ikke sikker her? Alene sammen med mig? De fyre er faktisk mine ulønnede praktikanter. De ordner mine lavpraktiske opgaver. Får de uddannelsespoint? Det lover jeg dem i hvert fald. Jeg forstår det ikke. Hvad vil han? Han er en time for sent. Lad pigen vente. Hvis hun stadig er der, når du kommer. Ved du, hun er LPT? Hvad er LPT? Stav det selv. Det er jo bogstaver. Mand, må jeg få en slurk? Til du skammer dig. Og igen, du var sjov, Markus. Og jeg tænkte, at måske. Kun måske ville det ende godt. Er det her okay? Ja, det er okay. Det er fint. Fint, ja. Det er fint. Clay, hvad tænker du på? Undskyld. Fandens, undskyld. Hvad skete der? Har jeg gjort noget? Nej, overhovedet ikke. Jeg ved ikke. Det er okay. Hvis du ikke kan lide mig på den måde. Nej. Jeg kan lide dig. Virkelig. Ja. Du tænkte på en anden. Nej, jeg gjorde ej. Du tænkte på Hanna. Nej. Det er i orden. Jeg tænkte ikke på nogen andre end dig. Jeg kan lide dig. Kan du? Synes du, jeg er et godt menneske? Selvfølgelig gør jeg det. Det burde du ikke. Hvad? Hvorfor græder du? Hør, Clay, jeg tænkte, at måske hvis du ikke lyttede til mit bånd, så kunne du stadig lide mig. Du ville se, at jeg ikke er den person. Er du på båndene? Vidste du ikke det? Nej, jeg har ikke hørt dem alle. Jeg gjorde noget. Hanna og jeg, men jeg gjorde det. Det er forfærdeligt, og jeg kan ikke. Hør. Jeg kan ikke fortælle om det. Og du må ikke få det at vide. For jeg vil ikke, du skal se mig sådan. Og jeg dør, hvis du hører, hvad der er på båndene. Hvad har du gjort? Clay, jeg beder dig. Det er fortid. Skaden er sket, og jeg vil ønske, at jeg opgiver dem. Du ønsker, at jeg giver dem videre. Ligesom Markus. Ligesom alle andre. Clay, er det derfor, du er her? Det er derfor, du er så sød. Derfor, du kyssede mig. Du godeste, Clay, nej. Du skal gå nu. Clay, det. Gå nu. Herregud. Den smager godt. Den var god for en time siden. Den er stadig god. Vi behøver ikke blive her. Hvis du ikke har lyst. Mine forældre er ude. Hvad laver du? Hvad? Ingenting. Bare. Helt ærligt, Markus. Hvad? Du er et røvhul. Kom nu. Stop. Hold dig fra mig. Rør mig ikke. Forsvind. Hvad fanden? Hold dig fra mig. Det er ikke noget problem. Jeg troede, du var let. Kom, vi går. Jeg var som frosset. Jeg kunne ikke rejse mig. Gå eller skrige. Alt andet havde været bedre, end at sidde der. Og tænke, at det nok var min egen skyld. Og tænke, at jeg skulle være alene. Resten af mit liv. Clay. Skat, hvad? Hvad er der sket, skat? Er alt okay? Jeg har det fint. Du har det ikke fint. Jeg er din mor. Jeg kan se, at du ikke har det godt. Det har du ikke haft i et stykke tid. Jeg vil ikke tale om det.
Jeg er ligeglad. Hvorfor har du taget den sag, mor? Hvorfor blander du dig i alt det? Er det derfor, du er oprevet? Er der ikke en interessekonflikt? Hvorfor skulle der være det? Sig det. Bliver du mobbet? Bliver jeg mobbet? Vil du virkelig vide det? Hvad hvis det er mig, der mobber? Vil du så vide det? Du vil aldrig mobbe nogen. Hvor ved du det fra? Fordi jeg kender dig. Fordi du er en godt menneske. Måske er der ingen gode mennesker. Jeg skal i seng. Clay, skat. Hvis sagen kan skade dig på nogen måde, så tager jeg den ikke. Men du må fortælle mig hvorfor. Du må fortælle mig, hvad der foregår. Jeg kan ikke hjælpe dig. Hvis du ikke fortæller det til mig. Du kan ikke hjælpe alligevel. På trods af alt ønsker man at tro. At der er gode mennesker i verden. Det vidste jeg, at der var. Jeg troede på det. For meget. Jeg synes, de er smukke. Undskyld. For det jeg sagde. Måden jeg sagde det på. Jeg er også ked af det. Jeg elsker dig. Vi vil fortsætte med at lede. Og fortsætte med at kæmpe. Så længe du ønsker det. Så længe det er nødvendigt. Lige meget hvad der kommer. Er det dig og mig imod verden? Tak. Jeg elsker også dig. De er smukke. Jeg sætter dem i vand. Sluk lyset, yes. Er alt okay? Ja. Er det Justin Foley? Har han gjort dig noget? Nej, far. For hvis han har, slår jeg ham ihjel. Far. Hvis nogen gør noget mod dig, bare. Hold op. Du godeste. Husk det. Godnat. Hvordan har du det? Hjælper ispakken? Ja. Det er godt. Jeg har lige talt med vejlederen. Han sagde, at den anden fyr blev bortvist. I 3 dage. Ja. Du fik ikke nogen straf. Nej. Jeg fik en advarsel. Godt. Du forsvarede dig selv. Det lyder, som om du også forsvarede. De andre unge. Det gjorde jeg vel. Ham de la Cruz-fyren er skyldig. Han kunne have forvoldt slem skade. På nogen. Du gik i rette med ham. Ja. Du betalte en pris. Det kan man være tvunget til. Jeg ved, at slagsmål ikke er dig. Og man bør undgå klammeri om muligt. Men nogle gange er det ikke muligt. Okay. Du viste sand karakterstyrke. Det gør du altid. Vi er ikke enige om alt. Men vi er enige om det. Jeg er stolt af dig. Okay. Det var alt, knægt. Få dig lidt søvn. Ja, godnat. Kendsgerning. Jeg forskede i gravsten forleden dag. Eller mere specifikt. I gravskrift på gravsten. Den bedste var en forfatter. Der hedder Henry Charles Bukowski Jr. På hans gravsten er billedet af en bokser indgraveret. Nedenunder bokseren står 2 små ord. Forsøg aldrig. Hvad mon der kommer til at stå på min? Tekster af Lise Engbirk.